Men masterstuen blev bygget for, at vi skulle have sådan et fristed i restauranten i værtshuset dengang. Og så byggede vi det, og så blev det jo noget helt andet, nemlig en fantastisk stue, som samler alle Marta-freaks over hele Nordeuropa, må jeg næsten sige. Men i hvert fald er det sådan, vi startede Marta-stuen i 94, og det har virkelig taget fart, sådan at vi i dag har en rigtig mange medlemmer i Marta-klubben. For eksempel oppe i Helsingør, der har vi en Marta-klub, som er stiftet i disse lokaler her. Og det sker simpelthen ved, at der kommer nogle folk fra Helsingør og skal til Svendborg for at spille fodbold. De kommer op og ser stuen. Så holder de med sammen den første generalforsamling, og det er nok 15 år siden. Og de er så hver eneste år, som kommer de jo tilbage hertil, og holder deres generalforsamling i disse lokaler. Sådan er der virkelig mange traditioner, som er blevet skabt her i Marta-stuen, og det tror jeg, det fortsætter at gå med. Hvad tænker de mennesker på? Ja, jeg tror, vi fik sendt det regnskab, sidst vi var i Piraeus. Jeg har jo også andre bestillet, ikke? Det er ikke så lige til. Nogle af de største oplevelser, jeg har haft, det har jo været at få lavet bysterne af de to mest vigtige personer i filmen, nemlig Carl Stegger og Paul Reichardt. Få dem op i stuen som en del af interiøret her, det har jo virkelig givet noget power i det her hus, så det fortsætter vi jo med den slags ting. Så har vi jo haft en rigtig mange personligheder op. Det startede sådan set med, at Lisbeth Dahl, hun, det er en lang historie, hvad det var grunden til, at hun stod op. Hun blev næsten tvunget op, men da hun så først var her, så holder hun jo en midtvejsfest og begynder at fortælle hendes liv med kokken i Marta-filmen, som jo er en væsentlig del af hele succesen, som vi bruger Marta-filmen til. Jeg har fået sådan et forhold til det her, at alle de her billeder, de minder mig jo om en eller anden ting, som er hent. Jeg kan sige, at jamen, det kan da være meget sjovt, at jeg får lavet en dampmaskine, fordi jeg selv er maskinmester, så kan jeg signere så mange styrmænd som muligt ved at have den placeret her i stuen. Men et billede, hvor Bas og Balling sidder til frokost i disse lokaler og har været med i biografen, det er da en ting, som jeg glæder mig over hver eneste dag, jeg kommer op. Jeg er ikke alene rystet, jeg er såret og skuffet og dybt bedrøvet over at se danske sømænd udvise en sådan mangel på respekt. Den første lørdag i maj er jo den største dag på hele året for os hernede på Børsen, fordi der er der store Marta-dag. Og der er vi simpelthen 260 glade mennesker, som går i biografen. Vi er flest, nu siger jeg, at vi er flest søfolk, det er jo ikke mig, men altså der er flest søfolk, og så er der lidt landkrabber, der får lov til at komme ned. Men det vigtigste, det er jo, at man ved, hvor man skal sidde, når man kommer over i biografen. Om man er styrmand eller man er maskinmester, så man kan sidde og roe lidt af hinanden og få lidt sjov ud af det. Men der skal jo ske masser af andre ting, og det er jo egentlig måske også lidt forkert at sidde og lave en masse lækker speak for det her, fordi at arrangementet er jo og har været siden 1. april totalt udsolgt. Vi satte billetterne til salg 1. april, og der blev de solgt. Men de 260 mand, der har været heldige at få billet, de skal jo synge i gågaden med Lavni og mig, og de skal spise ringriderpølser fra Sønderjylland, og de skal hylde Marta, og de skal have en fest. Festdag for Marta. Og i år er jo ganske specielt, fordi at Marta-filmen har 50 års jubilæum, så den får lidt ekstra gas, hvis den snart kan trække med gas. Vi får jo besøg af Bangsbo Strand Byorkester, som jo har øvet sig og øver sig hver år frem til det her Marta-arrangement, så de kan spille lidt gode Marta-melodier. Og så kommer Helsingør og kaster glans over det hele, og forskellige andre, som plejer at komme og har deres faste positioner på dagen, hvornår de nu skal rejse sig i biografen, hvornår de skal sige den og den replik osv. Så det er en stor dag, og det er jo sådan, at solen den skinner altid på Marta-dag. Ja. Der er fest, og kirsebærtræerne er sprunget ud, og det bliver fantastisk. Tak. Hvad så når alle de der tal der, hvad gør man så? Så sætter man nogle nye på. Det er jo det, der er så charmerende og fantastisk ved Marta-filmen. Det er, at selvom man ikke er sømand, og selvom man ikke har den, så man kan sige, at jeg har set det mange gange, fordi jeg kan huske, at vi skulle lave lokalet heroppe. Der var det sådan fast fredag og lørdag aften hygge hjemme i min familie, at vi så Marta, så vi vidste, hvordan indretter vi den her stue. Og så krøb den jo lige så stille ind under huden, og når jeg er på efterårsferie med min familie, og vi sidder i sommerhus, så ser vi altid Marta-film. Så den betyder meget for mig.
Jeg synes, det er en sjov film, og som jeg nogle gange siger til Lavni, det er jo sjovt, som alt kan siges med en replik fra Martha. Jeg skal nok. SS Martha, præk til skole. Du er skøn som et tunge.